Hænderne op. Bang. Døde du? Er du død? Jeg tror, min hun er død. Dygtig. Lili, hvem er din bedste ven? Dygtig. Lili Boink. Dygtig. Åben. Dygtig. Det var godt. Dygtig. Luk. Luk. Dygtig. Det var godt, Lili. Bliv. Blev. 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 Hvad siger hun? Dygtig. Grr. Grr. Dygtig. Læg. Rul rundt. Dygtig. Twist. Twist. Dygtig. Hælt. Dygtig. Bliv. Apport. Dygtig. Dygtig. Lille buk. Dygtig. Det var godt. Lille vinke. Vinke. Dygtig. Vinke.